Hej, jeg hedder Kenneth Severin, og det er mig, der har Facebook-siden Papegøjen. Jeg har lavet en lille filmstump til jer om mine senegalpapegøjer, og det her er samtidig noget om, hvad I kan forvente jer for fremtiden på siden. Jeg håber, I vil tage godt imod den og invitere en masse af jeres venner ind på siden, fordi der er kun én vinder i det her, og det er Papegøjen. God fornøjelse med siderne. Det er efterår, og bladene er ved at falde af træerne. Det betyder så i en senegalpapegøjeverden, at yngletiden starter. De yngler i modsat årstid af, hvad vi ellers ser hos de fleste andre papegøjer. Men vinteren betyder også, at for de fugle, der skal forblive ude i den kolde tid, skal have en meget fed kost. Masser af fede solsikkefrø er et rigtig godt vinterfoder. Dog skal dette slet ikke stå alene, og her hos os fodrer vi efter årstiden og hvad haven og naturen byder. I dag stod kosten på gulerødder, pærer, æbler, rød peberfrugt og spisekastanjer. Vi fodrer solsikkefrø i foderskålene, men det er vigtigt, at andet foder placeres forskellige steder i bur eller voliere, så fuglene skal finde maden selv. Når vi fodrer, kommer de tamme af fuglene for at hilse på. Modsat mange andre papegøjer forbliver senegalpapegøjer tamme, selvom de lever i deres flok væk fra mennesker. De vilde af slagsen forbliver sky over for mennesker og venter med at spise til vi er gået. Vores flok består af 10 papegøjer, der alle lever sammen. Flere af dem er tidligere tamfugle, et par stykker er overdraget til os for dyrenes beskyttelse, og nogle har levet i et mørkt skur, før de kom til os. Ikke alle fuglene skal overvintre ude. Ham her skal i opvarmet indehus, da han hos sin tidligere ejer levede under kummerlige forhold og ikke har den fjerdragt, der skal til at overleve i det kolde vintervejr. Der findes i alt 3 arter af senegalpapegøjer: Senegalus senegalus, Senegalus westeri og Senegalus mesotyphus. Da arterne kan parres indbyrdes, må vi gå ud fra, at det er sjældent at finde helt racerene individer. Her bor en enelig han. Grundet parringstid kan man indimellem være nødt til at isolere enkelte individer. En afvisning for damerne kan have voldsomme konsekvenser. I fugleverdenen er et nej ikke altid et nej, når kærligheden presser på. Vores voliere prøver vi at integrere naturligt i vores have. Bøgehækken er vokset ind over taget, hvilket også giver en tryghed for fuglene. Ved alle stolper er der plantet enstammede frugttræer. Vi dyrker mos på den kedelige betonvæg, så det ser mere naturligt ud. Kig ind på Facebook-siden, hvor der løbende kommer spændende nyheder. Tak fordi du kiggede med.